Fortællingen omkring Sprogø, og specielt kvinderne. Vi har jo en mandlig pendant, som vi skal prøve at kigge på næste år, Poul, ikke? Der hedder Livø. Ja, men ideen om at bygge en anstalt på Sprogø, den falder sammen i en periode i Danmark, hvor man har i 1899, der har man etableret Brejning. Det er den første store institution, og det er tankevækkende, at i løbet af meget, meget få år, nemlig fra 1899 og så frem til 23, da man etablerer Sprogø, der sker der et voldsomt skift i synet på, lad os kalde dem åndssvage. Anstalten i Brejning, den blev bygget ud fra nogle meget flotte principper om, at her kunne de stakkels mennesker bo. Det øvrige samfund havde jo afvist dem. Her skulle det være godt at være. Der var et humanistisk synspunkt omkring, de åndssvage. I slutningen af 1800-tallet, der er der fra i England en bevægelse, det hedder den eugeniske bevægelse. Eugenik er, simpelthen forskning i arvehygiejne. Arvehygiejne, som grundlæggende tager udgangspunkt i, hvordan sikrer man sig af en given befolkning, her den danske, gennem fødsler, sikrer sig de optimale, det hedder sprogbrug, at kun velborne børn burde fødes. Og der sker en masse ting, hvor blandt andet Christian Keller er en af de meget fremme personer, og man får øje på åndssvage. Man får øje på de åndssvage, og de kvinder, der jo lå i grænseområdet, spørgsmål om de var åndssvage eller ej, kan man diskutere, men det var dem, der var i risikogruppen for at kunne føde børn, og dermed, som Steinke siger, formere ulykken og mangedoble den. Så der kommer nogle tanker om, hvordan kan man begrænse disse løsagtige, letfærdige kvinders adfærd. Hvor kan vi få dem hen et sted, hvor vi i hvert fald er sikre på, at vi har styr på dem, vi kan kontrollere dem, og der sker i hvert fald ikke noget uønsket. Uønsket var selvfølgelig, at de blev gravide og fik et barn. Jeg kan ikke være med at sige, at tanken om at isolere uønskede befolkningsgrupper på øer, det er kulturelt set en meget gammel tanke. Nogle af jer kender for eksempel fængselsøen Alcatraz i USA. Vi har den franske Djævleø, vi har Sprogø, Livø i Danmark. Og jeg vil gerne sige, at det er en tanke, der ikke er så gammel. Den dukker op gang på gang. Karen Jespersen, der i antal af sindforvirring jo har tilmeldt sig et andet parti, hun udtalte jo og havde planer om de her vanskelige anden generations indvandrere, den kunne man isolere ude på Lynetten i Øresund, så vidste man da, hvor de var, og man kunne styre dem. Så tanken om at bruge øen som det isolerede samfund er en kulturel forestilling. Øen bliver, erobret af Christian Keller. Ikke med hjælp af soldater, men DSB, eller som det hed Etaten dengang, ville meget gerne bruge Sprogø som feriehjem for ansatte ved jernbanerne, men han overhalede den indenom, blandt andet ved Steinkes hjem, og sagde, at det var et ideelt sted at opføre en anstalt, og her kunne vi have de løsagtige kvinder, her kunne vi styre dem over. Så til etatens store overraskelse, så blev de kørt ud på et sidespor, og i 1923 kunne man så indvige Sprogø, der rent administrativt hørte til de kellerske anstalter, altså fra Brejning. Den var normeret til 44 personer. De højeste belægningstal, man har registreret, har været omkring 60, men cirka 44 kvinder kunne nu få ophold her på øen. Den måde, man fik ophold på øen, er meget tankevækkende, fordi der var ingen juridisk baggrund for det. Der var ikke en domsforhandling, det galt også Livø. Der var ikke en domsforhandling til baggrund for, at man fik ophold. Den var simpelthen administrativt bestemt. De store anstalter, der lå rundt omkring i landet, kunne henvende sig til, Christian Keller, Brejninganstalten, og så kunne de beskrive, at her var der altså en trøjlesløs fruentimmer. Et fruentimmer, som simpelthen, med kønslig omgang med andre, var i risikogruppen for at føde børn, og man indstillede til anbringelse på Sprogø. Og hvis man fra de kellerske anstalter sagde, at det var i orden, jamen så var det afgang til Sprogø. Det var også en afgang, der ikke i den anden ende stillede nogen i udsigt. Det var ikke noget med, at nu fik du et halvt år på Sprogø, eller du fik et år. Det var ligesom Livø, det var tidsubegrænset. Man kan sige, at den der sanktion med at spærre folk inden tidsubegrænset er ret enestående, hvis man tænker på grundlovens bestemmelser fra 1849 om en vis retssikkerhed. Den havde de åndssvage ikke. Der blev ansat en forstanderinde herovre. I sagens natur var alt personale herovre, kvinder. Og der blev etableret en ganske almindelig arbejdsdag. Sprogø fungerede som, landbrug.
Man dyrkede jorden, man dyrkede grøntsager til egen forplejning, man havde spinderi og man havde væveri, man producerede til Brejninganstalten, og så levede man ellers det isolerede liv. Den eneste kontakt, der var, det var at når postbåden den kom fra Korsør, medbragte pakker og andre fornødenheder. Det var så at sige det liv, der var på øen her. Jeg vil meget anbefale jer på et tidspunkt, når I nu kommer hjem, at få fat i Birgit Kirkebæks ganske fremragende bog. Hun har skrevet en bog dels omkring Sprogø, dels omkring Livø, og der er nogle hverdagsfortællinger, der er nogle beskrivelser, som giver et meget flot billede omkring øen. Øen, der var administrativt styret ned til mindste detalje. Lad mig prøve lige at give et lille eksempel. Den vej ud her lå der det gamle pesthus, som du snakkede om. Det gamle. Så er det herovre. Ja. Det blev brugt af anstalten som sommerhus. Et af de store privilegier for pigerne, når de holdt sommerferie, det var, at der kom man ud, og der levede man livet uden den helt store kontrol. Det var endda så løsluppen, som man måtte ryge cigaretter derude, når man var på ferie ude i, sommerhuset. Friheden, som det meget ironisk blev kaldt. Så var det ellers en hverdag, hvor man meget minutiøst beskrev kvinderne. Det der Birgit Kirkebæks fortællinger er spændende, for de var der uddrag fra de gamle journaler. Og man kunne så konkludere, at Amalie, der var vild og tøjlesløs, da hun kom herover, var meget optaget af mænd. Hun var efter et års ophold holdt op med at tale om mænd. Ganske forståeligt. Hun var måske ved at være på, rette spor, og så kunne man udskrive hende enten til anstalten på fastlandet, eller man kunne udskrive hende til, en kontrolleret familiepleje. Mange kvinder, og også en del mænd, blev udskrevet til kontrolleret familiepleje. Det er en historie, der endnu ikke er skrevet, men som har været en uhyggelig historie om misbrug, ikke mindst seksuelt, af disse mennesker, som kom ud i kontrolleret familiepleje. Jeg har i min tid på Ribelund haft fornøjelsen af at tale med en ældre mand, der var i familiepleje, og hans beskrivelse var forfærdelig. Det handlede om seksuelt misbrug. Jamen, kælene kunne gå over og misbruge ham seksuelt. Han klagede over det. Det var en del af det at være uden for anstalten. Og hans beskrivelse, var så, at når, anstalten kom og kiggede, man havde nogen, der kiggede til familieplejer en gang om året, så fik han låst et pænt sæt tøj ud af skabet. Han fik et bad op til dagen. Der blev sat mad frem i storstuen. Han spiste med. Og man fortalte, at her så det fornuftigt ud. Og kontrolpersonen kunne se, jamen Børge havde det jo godt. Han sad jo i det pæne tøj. Og han var ganske godt tilfreds med at være her. Det fortalte gårdejeren i hvert fald. Og personen, jeg snakkede med, fortalte, jamen lige så snart tilsynsførende var væk, så blev tøjet taget frem og låst ind i skabet igen, og der hang det så til næste år, og så var der et år til, indtil jeg kom ind i stuen og skulle spise sammen med de andre.